Jeg står her med Flemming Grundet. Du er barn af Kristen. Ja, jeg er den ældste af to. Og i dag ville han, din far, være født 100 år. Ja. Hvad er årsagen til så egentlig samles af? Jeg må sige, det er egentlig ikke min idé, men det var en medarbejder, som en tidligere håndværker, Mads Murmads, som var konstateret, at det var nu i dag. Og så er det udviklet sig til, jeg synes, vi lige så godt kunne have lavet en lille fælles komme sammen med seniorklubben og det gamle, der har kendt min far. Og det er egentlig årsagen til, at vi har så vil give udgivet en lille avis i dagens anledning og sådan lidt. Så det er mere højtidligt, er det ikke. Hvem var din far? Ja, hvem var min far? Min far var en stærk person. Han var viljestærk. Han havde jo et saying, der sagde, at det der viljen til at ville skaber evnen til at kunne. For han var meget arbejdsom. Det var lørdag og søndag. Så han søgte altid ny viden. For folk, som ikke kender Primo, hvad er det egentlig, Primo er kendt for, hvad de laver? Ja, det er jo lidt svært, for vi er ikke så synlige, men vi laver jo meget plastprofiler i metermål. Det, vi er mest kendt for, det er sikkert vores vinduesprofiler, som bliver sammensat til noget af det her Primo Vinduer i dag. Det er noget, det befolkningen kender os. Men vi er jo meget større udstrækning, at vi er underleverandør til industrien nu i 7 lande. Så vi er fabrikker i 7 lande nu her i dag. Hvordan kom du ind i virksomheden? Ja, jeg kom ind i virksomheden i hovedkuls, fordi jeg gik op på Handelshøjskolen i Aarhus. Og så havde vi et lidt uheldigt borgeri dernede med en bogholder. Så blev jeg ringet op med min far, som sagde, at nu skulle jeg komme hjem nu. Så jeg blev lige midt i eksamen, jeg skulle op i historie, eller hvad det nu var. Ja, det var han ligeglad med. Jeg skulle bare komme hjem nu. Og så blev jeg kørt hjem, og så viste det sig, at så siger min far, jamen du er den eneste, der har lidt forstand på tal. Så det var min årsag til, at jeg begyndte som bogholder i virksomheden. Lidt ufrivilligt. Men det var ikke så meget at diskutere. Så blev jeg gift, og så flyttede vi til Tistrup. Og så nu, det var i 1964, ja. Du kom hertil. Ja, Helligborg var den første. Han blev ansat før mig. Han kom i 1963, og så kom jeg i 1964. Og så kørte det sådan langsomt. Det var det gode med min far. Han lod meget blive til os, fordi han kom om morgenen og var om formiddagen. Og så kom, efter frokost kom han ikke, som regel. Så var han ude i andre gøremål. Han interesserede sig for. Så vi fik jo lidt friravn, eller lidt bevægelse til at kunne få lov til at drive virksomheden. Ja. Men det far, han kom jo om morgenen, og inspektion der fra 9 til 12, der var han der hver dag, ikke også? Men hvordan var han som familiefar? Jo, han var vel den type, som den generation var. Jeg vil ikke sige, at jeg ikke set så forfærdeligt meget til min far, men jo ældre jeg blev, jo mere tog han sig ind i det. Og har altid sørget for, at vi ikke lige nød i hvert fald. Fordi selvom vi er krigsbørn, så har vi egentlig haft en god opvækst. Men han var meget... Han interesserede sig for arbejde, og så havde vi jo min mor, og så havde vi jo pige i huset, så det gik jo nok en dag.